Skal jeg have ballade på Christianshavn? Og nu vil jeg lige præsentere orkestret for jer. Vi kan jo starte med Mathias Heise på mundharm, som er solist. Siden ham sidder Per Gade, guitar, Ole Skipper på bas, Sten Rasmussen klaver, Rasmus Silberg spiller trommer, Morten Grønbad vibrafon. Vores formidable træblæsersektion består af Anders Banke på alt fløjte og basklarinet, Peter Fuglsang på fløjte. Og her foran der sidder vores strygesektion Live Strings under ledelse af Libe Johansson. Det er Sissel Most på bart, det er Andreas Bernet på violin, og det er Karen Johanne Pedersen på violin. Tak skal I have. Jeg hedder Peter Jensen, og det er en stor fornøjelse for mig at spørge, om ikke Julie vil komme tilbage og synge et nummer med os. Julie Bertelsen. Tusind tak skal I have. En Sebastian-version, skråstreg Peter Jensen-version, er I Danmark er født.
Tusind tak skal I have til mit salonorkester, mine damer og herrer. Peter Jensen. Jeg kan ikke høre noget, kan du, Peter? Skønt, det er godkendt skide godt. Lige hvad vi vil med det. Både godt og ondt. Tror man eller håber man, så skuffes man. Livets viser drejer sig, man mødes og skilles. Først en lys og dejlig leg. Så går man
skal I have. Tivoli Salonorkester, mine damer og herrer. Peter Jensen. Og mig, Julie Bertelsen. Tak skal I have. Vi ses måske en af de andre tirsdage. I bukke. Tak skal I have. Fortsæt god aften. Hej hej.